advokater over hele kloden til at bekrige nærgående konkurrenter. I årtier så får vi lige lidt mere med på min egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I like alle mine film ude på YouTube, når det er I får tid til det. Friske slagsmål er vigtige for Legos fremtid. Fordi Lego med en suveræn position kan tage høje priser for Lego-æskerne. Man skal huske på, at forretningsstrategi er jo ikke spørgsmål om at være fair. Det er det også. Men det er også et spørgsmål om at overleve på lang sigt. Lego i 2015. Både Lightbricks, Bestlock og Megablocks indgik forlig og trak figurer tilbage fra markedet i USA efter måneders pres. Samtidig fik Lego EU-domstolens ord for, at man må beskytte sin minifigur. Skulle nogen i fremtiden forsøge at efterligne Legos figurer, kan de forvente nye sagsanlæg. Realiteten er jo, at en lille fisk enten kan blive en stor fisk, eller blive købt af en stor fisk. Ja. Hjemme hos Mathilde og Victoria kan de dog godt se nogle... Jeg elsker hendes tøjsi. Jeg synes, den er rigtig fed, og jeg er ikke så glad for hendes tøjsi, for den er lidt kedelig. Kasper, hvad siger Legos konkurrenter til Legos kontante fremfærd? De er næppe tilfredse, heller ikke, selvom de har indgået...